Kasper, hvad betyder det for dig personligt, at vi har et EM i volleyball næste år i Danmark? Det betyder rigtig meget. Jeg glæder mig helt vildt meget til at vise min sport i Danmark. Der er ikke så mange, der kender volleyball, og som har været ude at se volleyball. Så jeg glæder mig meget til at vise nogle af Europas bedste hold og spillere i Danmark. Og så glæder mig selvfølgelig meget til at spille imod dem også. Hvad tror du, det betyder for dansk volleyball, at vi har så stort mesterskab i Danmark? Det tror jeg betyder meget. Volleyball er en rigtig stor sport rundt omkring i Europa og i resten af verden i forhold til Danmark. Så jeg tror, at det måske kan få øjnene op for nogle folk i Danmark, som kunne få interesse for volleyball og synes, det er sjovt at spille og kigge på som tilskuer. Så det kunne gå hen og have stor betydning, og jeg håber selvfølgelig, at der er rigtig mange, som giver det chancen at komme ud og kigger, og som synes, det er sjovt at se. Tak skal du have.